Hej med jer. Vi har startet en ungdomskanal, som hedder KM5, og vi har en mission for os. Mit navn er Alexander. Mit navn er Nikolaj, og vi vil sætte en stopper for ungdomskriminalitet. Hej med jer derude. Har I også prøvet at få jeres cykel stjålet? Det der, når man vågner om morgenen, man har tidspres, og så vågner man også til en cykel, der er blevet stjålet. Jeg synes i hvert fald, det er mega træls. Så vi har en ekspert i huset i dag. Hej med dig, Nikolaj. Hej Alex. Jeg kan forstå, at der er mange cykler, der bliver stjålet i Danmark om året. Hvor mange er det faktisk ikke præcis? Altså, i København, der har vi 15.000 cykler, der bliver stjålet årligt. Men det er så kun dem, der bliver anmeldt til forsikringsselskaberne og politiet. Så er der jo selvfølgelig også mange andre cykler, som ikke bliver anmeldt. Dem kan vi så ikke have statistikker over, så det er rimelig mange. Hvem er det, som stjæler dem? Altså, det er forskelligt. Det kan være alt fra en ung, fuld knægt ende, som har fået lidt for meget drik og bare vil hurtigt hjem, og så tager han den her cykel, han ser kun. Så er der også mange kriminelle, som sælger dem, stjæler dem, sælger dem videre. Og så har vi også rigtig mange østeuropæere, som fylder deres lastbiler og kører ud af landet, og så bare sælger dem i massevis i Østeuropa. Ja, jeg kan forstå, der er mange, hvor mange cykler der bliver stjålet dagligt? Altså i hele Danmark, der er 200 cykler, der bliver anmeldt dagligt. Det er jo rigtig mange. Hver 8. minut bliver der faktisk stjålet en cykel i Danmark. Det er tankevækkende. Ja, det lyder da helt vildt, også når man tænker kun på, det er jo kun dem, der bliver anmeldt. Der er jo mange, der ikke gider anmelde. Det er det. Så. Jeg har faktisk en video af en cykeltyv, som vi lige synes, I skal se nu. Ja, hvad må eleverne på skolen have tænkt sig at sige til det? Og hvordan har I det så med, at der blev stjålet en cykel fra jeres egen skole? Jeg forstår ikke, hvordan man får sig selv til at stjæle en cykel. Hvem er de typer, der gør det altså? Og man kan gøre det mod nogle andre folk, sådan, bare fordi man bare tager deres egen. Nej, det burde være deres egne. Ja, man kan klart se, at eleverne på Islands Bryggerskole er dybt chokeret over, at der er blevet stjålet en cykel. Men videre til næste emne. Synes jeg også, det er irriterende, at man ikke kan gå i byen eller til fest, uden at man skal have baghovedet, at man kan blive overfaldet. Det har jeg det i hvert fald. Hvis vi har en ven eller bekendt, der bliver overfaldet, det har jeg i hvert fald også, og jeg synes, det er et stykke frem. Så vi har en ekspert i cykelset. Hej med dig, Louis. Hej. Jamen, der er set en stor udvikling i knivoverfald i København. Der er der 106 knivoverfald i København i år, og det er dobbelt så mange som for 2 år siden. Så det er en kæmpe stigning. Og der var næsten 300 røverier sidste år i København. Og for 2 år siden var der ikke engang 200 røverier. Så der er sket rigtig meget på den front. Ja, det er jo hyggeligt, fordi det er der sker om 400 år, hvis de snart får det stoppet, altså. Jamen det bliver, altså, hvis vi fortsætter sådan med den stil her, så vil det blive det rent kriminelle verden, vi kommer til at leve i. Det er kun givet ret. Jeg har faktisk et klip for en elev på Islands Bryggerskole, Islands Bryggerskole, som der også er blevet overfaldet. Hallo, du der? Mine penge. Yderst chokerende billeder. Stakkels dreng. Ja, det må man nok sige. Vi har været rundt på skolen og vist eleverne nogle klip for de her overfald og cykeltyveri. Og så vil vi høre deres mening om, hvad de synes, der er værst. Hej med dig, hvad hedder du? Jeg hedder Andreas. Hvad vil du helst, for at blive overfaldet eller få stjålet din cykel? Helt klart overfaldet, fordi min cykel, det betyder utrolig meget for mig. Fordi mig, hvis nogen der prøver at overfalde mig, jeg kan bare give den der. Hej med dig. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Sasha. Hej Sasha. Hvad vil du helst, overfaldelse eller få stjålet din cykel? Jeg tror, jeg vil få stjålet min cykel. Hvorfor? Altså fordi en cykel er et materielt ting, mens det bliver overfaldet, så noget der går af dig selv, og det er personligt og sådan. Så tror jeg, at jeg har taget en materiel ting fra mig. Hvad vil du helst, overfaldelse eller få stjålet din cykel? Stjålet min cykel. Stjålet min cykel. Stjålet min cykel. Stjålet min cykel. I overfaldet. Stjålet min cykel. Altså, jeg vil helt klart ikke få stjålet min cykel. Ja, det tænker jeg. Ja, vi har fået konkluderet, at de fleste hellere får stjålet deres cykel. Vi havde dog lige 2 undtagelser, men vi må da håbe, at de ikke bliver overfaldet. Tak for denne gang. Mit navn er Alexander. Mit navn er Nikolaj. Følg med næste uge, når vi kommer ind på Fødevarestyrelsen.
stil, for jeg er kriminel. Og alle dem på Saxons, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem på gaden, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem på Robotom, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem i til fest, de siger, jeg er kriminel. Hvornår jeg kommer ind i landet, skal du se.